det bliver noget værre pis. Hey, velkommen til min video. Inden vi kommer til den del, hvor jeg skal være tip-top kreativ, så har jeg lige et vigtigt budskab, jeg gerne vil dele med jer, så jeg håber virkelig, at I har lyst til at lytte. Sundhedsstyrelsen, de har nemlig spurgt mig, om jeg har lyst til at hjælpe med at dele de vigtigste råd, der er derude lige nu. Vi ved jo nok godt alle sammen, at det er en lidt underlig situation, der er lige nu med den virus, der er kommet desværre. Og jeg er sikker på, at I savner nogle venner eller familie eller et eller andet. Og dem vil vi jo selvfølgelig gerne kunne se hurtigst muligt igen, og det kan vi også komme til, hvis vi står sammen. Så her der er der 5 gode råd at følge. Nummer 1, som jeg er sikker på, I kender, ellers er der noget helt galt, det er, vask jeres hænder. Gør det så ofte som muligt, når der er mulighed for det. Og hvis der ikke er mulighed for det, så sprit dem af. Det er virkelig, virkelig vigtigt. Nummer 2, det er, skal du hoste eller nys, så gør det ned i dit ærme. Og uanset om den her virus var her eller ej, så er det pisse ulækkert at nys lige i luften, som er tiv, så får man bare den snotter i hovedet, så uanset hvad, så bare gør det ned i dit arm. Nummer 3, det er undgå fysisk kontakt. Altså det er kram, og det er kys, og ja, det er, altså, det er også high fives. Jeg ved godt, de er nice at give, men det må altså lige vente. Nummer 4, det er rengøring. Og den her, den giver altså også pluspoint i bogen hos forældrene. I kan jo lige hjælpe til derhjemme, og I kan for eksempel altså tørre stikkontakter af, eller dørhåndtag. Det er sådan noget, man hurtigt glemmer at tørre af. Men der kan altså virkelig sidde mange bakterier på sig. Prøv lige at hjælpe jeres forældre lidt, og så bare lige tørre lidt små ting af. Altså lidt er bedre end ingenting. Nummer 5, det er at lufte ud 2 gange i døgnet i mindst 10 minutter. Og det er generelt egentlig bare mega lækkert at gøre, fordi så kan man lige få sådan den der prutlugt ud af værelset. Så husk at lufte ud 2 gange dagligt. Så hvis I derude, I følger de her råd, så er I altså godt på vej. Men der er altså også noget andet, der er mega, mega vigtigt at huske. Selvom du måske ikke føler dig syg, så kan du altså sagtens stadigvæk være smittet og bære den her virus. Og det er det, der er mega farligt. Så derfor vil jeg gerne opfordre jer til at blive hjemme fra alle sociale arrangementer, indtil vi får at vide, at nu må man gerne gå ud igen. Det betyder selvfølgelig ikke, at du bare skal isolere dig i dit hus. Man kan sagtens gå ud og gå nogle ture og sådan noget, men bare gør det med afstand, så hvis der går nogle andre, så undgå at komme tæt på dem. Det er nemlig virkelig vigtigt at huske på, at der er nogen, der er mere udsat end andre, f.eks. bedsteforældrene, og jeg er også mere udsat, fordi mit immunforsvar er dårligt. Så prøv virkelig at tænke over det. Det er alt for tidligt, vi mister de bedste forældre. Eller mig. Men så vil jeg bare rigtig gerne vide, hvor mange af jer derude, I allerede følger de her råd i forvejen, eller I har tænkt jer at følge dem, så smid lige en kommentar, hvis I gør, eller et like, i hvert fald bare, så jeg kan se, at I følger dem. Det håber jeg selvfølgelig allerede gør i forvejen, men jeg vil bare rigtig gerne vide, om I rent faktisk tager det her til jer, fordi det er så vigtigt. Og jo hurtigere vi alle tager sammen, jo hurtigere kommer vi os over det her. Men nu er vi nået til den sjove del. Juhu! Man er meget mere hjemme i den her tid, og man skal selvfølgelig ikke kede sig. Fordi det gider jeg heller ikke. Derfor så kan man jo lave en masse ting i hjemmet, og det vil jeg gerne eksperimentere med i dag. Fordi I har måske set de her spejle på nettet, folk laver derhjemme, og nu skal jeg prøve. Jeg synes, de er så flotte, og jeg har aldrig prøvet det før, så det er sådan, altså, vi kommer til at prøve det her sammen. Så jeg kan også finde ud af, hvis der er et eller andet, der bare er et eller andet, man ikke skal gøre, så kan jeg fortælle jer det lige om lidt. Hej! Jeg ved allerede nu, hvad min første fejl er. Det er, at jeg gør det her indenfor. Det vil jeg virkelig fraråde, at jeg gør det udenfor. Så ja, det var min første fejl, og meget vigtig fejl. Lad være med at lave det indenfor, fordi det er meget giftige gasser, åbenbart. Jeg har allerede gjort lidt klar her. Godt, sådan som jeg har forstået det, så skal man selvfølgelig bruge et spejl. Det er det, jeg har her. Så skal man bruge noget montageskum. Det er det, som der giver den her mega sej effekt. Og mit, det koster seriøst ingenting. Altså sådan noget 30 kroner. Det kan også være, at jeg spejler mor har et eller andet liggende ude i garagen. Så skal jeg lige bruge nogle handsker. Og det skulle være meget vigtigt, fordi det her, det klistrer af helvedes til. Selvfølgelig så skal jeg bruge en eller anden form for afdækning. Jeg har lagt noget plastik ud her, sådan, så jeg ikke har det ud over det hele. Det har jeg sikkert alligevel. Det er egentlig det mest basale. Hvis man så har lyst til efterfølgende at male det her, man kan lave det i en eller anden farve, så skal man altså også bruge en malerpensel og noget maling. Jeg har fundet noget maling, jeg bruger til at male en væg med, så det håber jeg, at det kan bruges. Og så har jeg sådan en lyserød farve her, så jeg kan gøre det lyserødt. Derudover vil jeg gerne prøve at eksperimentere lidt mere, så jeg har fundet sådan en lille kop frem, og vil prøve at putte noget på ved den. Den bliver sikkert pissegrim, men jeg håber, det kunne være sådan en lille nice vase eller et eller andet. Der er sikkert nogle af jer derude, der er pro til det her, og bare ved præcis, hvad man skal gøre. Det gør jeg ikke. Så nu prøver jeg bare. I kan lige skrive en kommentar, hvis I har prøvet at lave det her før. Ej, hvor nice, der var nogle handsker med i den her fugeskum. Det var sgu da mega fedt. Jeg prøver lige at teste det her af. Man skal åbenbart ryste det helt vildt meget. Og så skal jeg lige se, fordi det er et eller andet med, at det bliver dobbelt størrelse, når det kommer ud. Og det skal man jo lige være lidt påpasselig med. Så nu prøver jeg. Fuck, det kan bruge hurtigt. Oh my god. Okay, det er svært. Stop for helvede. Så står jeg rigtig her og spiller klog, og så har jeg ikke engang selv taget handsker på, altså for helvede. Det her er også en virkelig dårlig trøje. Men jeg tænker bare at prøve lige så forsigtigt at sprøjte det ud.
Åh oh, nej, jeg er mega perfektionist. Det er faktisk godt min short. Vi prøver igen. Altså, jeg koncentrerer mig så sindssygt meget. Jeg aner ikke, om jeg gør det her rigtigt. Det er også så svært. Men nu har jeg faktisk allerede puttet det her skum på, og nu kan jeg ikke rigtig gøre mere. Spændende! Seriøst, mine hænder de sveder så meget herinde i. Jeg havde ikke engang med de her handsker af. Fordi jeg var så nervøs for at gøre det forkert. Og by the way, altså det der spejl, jeg har brugt, det er bare sådan et helt gammelt spejl, som altså aldrig bliver brugt mere. Jeg vil nok anbefale at bruge noget gammelt først. Sådan så I køber et splinterlys spejl 1000 kroner og putter skum på, og så er det gået i stykker. Jeg har ikke noget mere af det her plastik, så det har jeg lige lagt ud. Nu prøver jeg så det her. Ej, det bliver ved at være pis. Det her, det er simpelthen status lige nu. Jeg har en eller anden mega grim ting stående lige her. Jeg tror egentlig, den kunne være fin nok, men overvej lige, at den vokser til dobbelt størrelse. Det er nok ikke så flot. Og så har jeg mit spejl her. Hej, hej. Det ser lidt ud som om, at det er tykkere over i den her side, end det er herover. Men det bliver altså spændende at se, når det tørrer, hvordan det kommer til at se ud. Så jeg vender tilbage, når jeg tror, jeg skal male det her spejl, hvis jeg vil have det malet. For jeg synes faktisk, det er en flot farve. Her kan jeg lige sidde og nyde et stykke citronmåne, mens jeg nyder synet af mit værk. Det er fandme lækker. Se, man kan jo godt hygge hjemme, hvis man bare har citronmåne og et DIY-projekt. Okay, der... Hej. Der er gået 24 timer nu, og jeg står lige og kigger på mit projekt. I får lov til at se det lige om lidt. Jeg ved ikke helt, hvem der har fortalt mig, at det vokser bare helt sindssygt. Fordi det er altså ikke vokset mere end sidst i så det, og det kan jeg ikke helt forstå. Så ville jeg måske ønske, at jeg havde gjort det lidt anderledes. Men, hello! Som I kan se her, så er det her det færdige resultat, og det her, det er blevet helt hårdt nu. Det ændrer sig med, at det er lidt bredere herover end det er herover, men jeg havde jo forventet, at det bare ville puffe mega meget op, altså sådan at blive så stort her. Så havde jeg vidst, at det ikke gjorde det, så havde jeg nok lavet rammen lidt bredere. Det her! Så! Det er så mit andet projekt, som er faldet ret så grusomt. Det er gået mega galt. Ad, det her, det står ikke klistret. Det er som om, at det ikke er helt størknet under bunden. Jeg ved ikke, om det er fordi, det har siddet på plastik, og det så simpelthen bare ikke har altså, fået nok luft til at kunne størkne. Det her, det er så et færdigt resultat af min vase. Den er fandme grim. Jeg lægger lige et stykke køkkenrulle på, sådan så at den ikke drypper nogen steder. Den er sgu ikke særlig flot. Det skal den ikke have skylden for. Men jeg har alligevel lyst til at prøve at male den. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare lyst til at male. Skal vi gøre det eller hvad? Sagen er den, at jeg har bare virkelig altså, lyst til at male noget. Og det kommer til at gå ud over den her. Men jeg har ikke rigtig lyst til at bruge den der lyserøde farve alligevel, som jeg har. Jeg ved ikke, jeg har bare fundet ud af, at det synes jeg ikke, der skal ikke være så meget lyserødt i mit hjem. Så nu prøver jeg i min nye trøje, fordi jeg igen er lidt dum, at male den her. Okay, der er noget, der siger mig, at den her maling, den ikke egner sig så godt til at male på sådan noget her montageskum. Selvom jeg maler det mega mange gange, bliver der ved med at komme de her små luftbobler. Så jeg ved ikke, det kan godt være, at man bare skal male den 2 gange. Det kan jeg jo selvfølgelig prøve, men altså, den her klump, den er jo virkelig tragisk. Men det betyder jo så også, at det vil være rigtig dumt at ødelægge mit spejl med noget maling, der ikke virker. Hvilket egentlig ikke gør mig så meget, fordi jeg havde faktisk, altså, jo mere jeg kiggede på det her, jo mere tænkte jeg, jeg gider faktisk ikke at male det. Fordi jeg netop kun har hvid og lyserød, og jeg har ikke lyst til at have lyserød ind i min lejlighed. Så det kommer til lige at være sådan her nu. Og så kan jeg altid finde noget andet maling, hvis jeg har lyst til at male det. Nu skal jeg prøve at rejse op. Det er altså lidt nervøs for. Fuck, jeg synes, det er cool. Er det ikke det?
Jo, det er. Jeg har besluttet mig for, at jeg skal prøve at sætte op ind i mit soveværelse, fordi jeg ikke har noget spejl inde i mit soveværelse i øjeblikket, og det er ret irriterende. Sådan her ser mit soveværelse ud lige nu. Sådan skal det slet ikke blive ved med at se ud. Det er virkelig midlertidigt, indtil jeg lige får de rigtige møbler. Men jeg tænkte lidt at overveje at stille det der, i stedet for det der billede, fordi så kan man sådan lige stå her foran og være sådan, hej hej, lige gør sig lidt klar. Jeg tænker lige at flytte de her ting til at starte med. Og den her tragiske plante, altså alle mine planter dør, jeg hader det. Jeg hader det så meget. Jeg er bange for, at det her spejl det glider af, når jeg skal hente det. Fuck, det er jo kæmpe, kæmpe. What the fuck? Okay, det er lidt stort. Det er lidt stort. Lidt meget stort. Så nu har jeg stillet det der igen. Og her kommer det altså til at stå til at starte med. Måske jeg bare lige skal vende mig til, at det er lidt større end det billede, der var her før. Sådan. Og så skal jeg seriøst have fundet planter, der er lidt mere glade end den her. Ej, den er simpelthen grim. Godt, sådan her bliver det til at starte med. Ej, det er jo fucking, altså, det er jo egentlig pisse dejligt. Jeg kan stå her og lige gøre mig klar og lige se sådan, jeg har fået en kæmpe bums. Ej, det kan jeg godt lide. Det skulle jeg bare lige vende mig til, tror jeg. Inden jeg slutter helt af, så tænker jeg faktisk lige, at jeg vil dele en anden idé, jeg lige kom på. Det er nemlig, hvis man har en gammel billedramme eller et eller andet, så tænker jeg altså også, at det kunne være mega nice at lave bare sådan rammen i det der skum. Hvis I prøver det derhjemme, så send mig lige en besked eller et billede eller et eller andet af jeres projekter. Det kunne bare være fedt at høre. Men ellers så er jeg jo faktisk færdig med den her video. Den har været mega hyggelig at lave, og jeg glæder mig allerede til at skulle lave en masse andre DIYs til min nye lejlighed. Så hvis I gerne vil se dem, så husk lige at subscribe til min kanal, så I kan se, når det kommer op. Men ellers så håber jeg sindssygt meget, at I kunne lide at se med i min video. Husk lige at smide et like, hvis I kunne, og ellers ses man så bare i min næste video. Okay?